Ja, det er. Som ved på stort, synes jeg, at det lyder. Ja, nu ved jeg. Tak da. Som live, har du hørt det? Det er lige spændt live. Ja. Ja, jeg kender det godt. Det er da fint. Ja. Så gør han den der med smørmanden. Ja, det er så sindssygt. Og så spørger Kasper, hvem er smørmanden? Jamen, det er bare en effektiv organist. Det giver, altså det er helt sort, det er jo sådan helt sort, ikke? Men det er bare... Jordshøj og Kasper, eller hvad? Ja. Men også bare Jordshøj, han kan bare... Han kan bare... Han er ikke for Kasper. Nej, jeg har også set den. Ah, Frank, han har sagt mig også for ham til at gå i knæ. Den der med, hvor han er Christen Pikhård. Ja, det er den vilde. Det er sjovt. Klokken er bare der. Jeg synes, det er klokken den her. Det er fredag, og vi stener. Her klokken. Vi er vilde med. Mig? Okay. Hvad? Nå, okay. Så det er opvigtigt, du så starter med stortrumslaget, det er eller sådan et eller andet. Der skulle være nogle effekter et eller andet sted her. Vælter man ned sådan en pult til 80 milliarder. Ja. Til 80 millioner. Ja, vi får mere værd end Ugandas BNP. Det der er bøsse, eller BNP der. Ej. Bøsse nationale. Ja, bøsse nationale. Det er der. Ja, nogen der rejder. Jeg ved ikke, om jeg sagde, at der er lige var nogle tvivl, jeg tænkte. De sidste to, der er der en... Come on, dude. Ja, men det er morgen. Come on, dude. Det er morgenmad, det her. Jeg har altid lavet noget natten, så man bare sådan dagen efter, så det bare... Fed start på dagen at gå ind og sige sådan. Jamen, det er det. Det kan man ikke skrive. Hvad er der egentlig i dag? Jeg tror bare ikke, hvad med at høre det. Det duer ikke. Hvad er der egentlig i dag? Det er egentlig lørdag. Hvad er det? Ja. Og det er lørdag. Det er lørdag, det vel? Siden hvordan? Hvor blev fredag? Det er Sigge Townsend. Hvem har taget fredag? Det ved jeg ikke.
Det var der, du spillede minestrykker hele dagen. Snake og telefonen. Ja, snakke. Hvad gør man den der, eller hvad? Det er sygt. Det bliver der. Der bliver det. Det bliver der. Tror ikke det? You will be. You will be. Du skal nok blive tilfreds. You will be. Her på dit. Ej, jeg ved aldrig hvad. Helt fine trusser. Ja. Der står Osama Kim Larsen. Ej, det er også træls lidt. Ved du, hvordan det er ikke? Senere. Det er lidt som sådan, jeg siger. Bak. Bak, bak, bak. Yes. En mic. Jeg synes lige, vi skal have et lille kig på Jakobs udvalg her. Sjektør og syvstrenge her. Ibanez Prestige, foretrukne syvstrenge suite. Og Scorpion. Yes, for satan. Og Ibanez Fokker. Fantastisk. Studie 2. Så lad os lige se, hvad han har valgt at indspille på her. Simpelthen. Det ved han næsten ikke helt selv. Mesa. Mesa. Bokker. Og jeg tabte tråden. Det er så vildt. Tråden. Jamen, Mike, du er jo god til at passe børn, ikke? Ja, specielt af os. Jeg synes, du passer lige Markus, det er. Jeg skal over og tage tråden. Igen? Nej, det er bare. Ja, det var sådan lige i studie 1, det er, og så går vi lige ind hernede, sgu i gang for børnene. Det er fedt og rundt i toren hernede. Ja. Hej Jacob. Ja, hej du. Jeg skal lige filme, at du har gang i toren hernede. Ja, jeg har gang i toren. Så god gammel Pete Townsend med sådan her noget. Det er fedt. Og Rotus herovre her. Så vi får finde det her på stærmere. Helt sådan der. Mesa. Mesa. Og så er det syge. Bognær. Bognær. Det er sygt.
Det er fedt. Det ringer helt vildt op. Det var fedt, at vi lavede et støt ud af det. Vi er over fedt og brede henover. Ja. Sådan rigtig karakasse-agtigt. Sådan. Og karakasse, dem kan vi godt lide. Det kan vi. Det kan vi rigtig godt lide. Ja, kan vi ikke det? Det er også lidt arch enemy, måske. Ja, det er sådan der, han er. Sådan noget amot-drengen-agtigt noget. Ja. Lidt blidt. Hvad skete der? Var der ikke der? Dobbelt pedal. Ja. Prøv lige at tage en forfra igen. Jeg blev lidt bange.